Godmorgen, Ruth. Godmorgen. Vi skal have dig op i sengen i dag, og som aftalt i går, så skulle jeg have sådan et bånd med, som kan støtte dig, når du skal trækkes ud af sengen. Okay. Så skal vi ikke prøve lige at sætte det fast her i din seng. Og nu er vi så heldige, at Ruth hun har en elevationsseng, så den kan vi hejse op med ryggestøtte, hvilket gør, at hun kan glide sig nemmere ud af sengen. Så hvis du lige hejser din hvad hedder det, ryg. Er det fint? Ja, det tror jeg. Så kan du tage fat i den her som støtte, og den kan du lige bruge dig til at trække dig ud. Og så kan du tage benene ud over. Sådan. Var det bedre? Det var det. Fedt.